sort, 5 på stribe. Det er jo, når man snakker om dig, et famøst barskab, der bliver åbnet, når vi vinder 5 af dem. Og det gør vi her i Holstebro. Vi vinder 2-1. Hvad er det for en følelse, du står med her? Jeg er utrolig glad. Vi vidste, det ville blive en rigtig, rigtig svær kamp, og det viser sig at holde stik. Men jeg synes, at vi holder fokus hele vejen igennem. Og ja, jeg tror også, vi holder Holstebro ned på meget, meget få chancer. De får et straffespark, hvor bolden egentlig er... Manden er ved at drible ud af feltet, så det er ikke en stor chance. Det er virkelig uheldigt, at vi kommer til at lave et straf på den. Og så ellers så spiller vi meget koncentreret. Vi er super glade over, at vi vinder. Lidt ærgerligt over, at vi måske ikke får scoret det mål til 3-1, som kunne gøre, at vi kunne køre lidt mere på cruise control og kunne slippe for den der panik, der altid kommer til sidst, når man kun fører med et enkelt mål. Men stor ros til hele holdet igen på en vanskelig bane. Og så vil jeg også rose Holstebro. Det var en rigtig, rigtig fin modstander, og nu har de et stykke op, så jeg tror, de får svært ved det, men de kommer til at hente mange point. Og de scorer jo netop på et strafspark, som du siger. Det siger vel også noget om, at der skal noget til, for at man kan score mod Middelfart Boldklub for tiden? Ja, sådan har det været, men det kan jo hurtigt vende igen. Det har vi også set i efteråret, så vi er glade over, at vi har fået forbedret vores defensive organisation. Men og også, jeg synes så i dag også, at vi gør rigtig, rigtig mange ting rigtigt. Vi prøver at spille hurtigt, vi kommer også til mange chancer. Og der får vi så ikke lige puttet dem ind, som vi på de helt gode dage gør. Men det er også modstanderens skyld, så jeg er bare super glad over 5 i træk, og jeg... Jeg kunne også godt høre mit barskab derhjemme, det sprang op, og det sagde boing, da han fløjter af dommeren. Så jeg har jo lovet, at hvis I vandt 5 i træk, så skulle I herover til mig, når corona engang tillader det. Og så er det vel også vigtigt for dig at få Frederik Høgh i gang, som jo ellers er notorisk for at score rigtig, rigtig mange mål, og har scoret sit første i det i 2021. Ja, jeg så ikke engang, om Frederik scorede, men altså, det er, jeg er rigtig glad, når Frederik han scorer, men jeg lige så glad over den arbejdsindsats, han har leveret de her foregående kampe og gjort, at nogle andre kunne score. Men det er klart, for en angriber, der er det den allerbedste medicin, det er, at man får lov at score. Så det var dejligt, hvis det var ham, der scorede i dag. Det så jeg ikke engang. Tak og tillykke.